Velkommen til. I dag der skal vi skal gøre noget fedt. Ja, vi skal ud og hente noget. Så skal vi gøre noget, som vi har haft lyst til at gøre rigtig længe. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal komme afsted. Vi skal jo selvfølgelig have maskotterne med. Selvfølgelig. Det kan godt afsløre, hvor vi skal hen. Ja. Vi skal nordpå til Hellerup. Nå, men Benja, kan du ikke lige forklare, hvorfor vi har valgt at hente det, vi henter nu? Jo, det kan jeg godt. Det er noget, som jeg selv faktisk har oplevet en gang i, jeg tror det har været, det er snart 12 år siden, jeg arbejdede i Joe & the Juice faktisk. Måske et lille hint? Et lille hint, ja, til dem, som måske også har været i den virksomhed. Og der holdt man jo en gang om året et event, som hed Show Off. Hvis man kvalificerede sig til Show Off, så kunne man vinde et Rolex-ur. Agency Group har jo eksisteret i 5 år nu og har været på en, hvad kan man sige, en stødt stigende vækstrejse, hvilket er pis fedt, men vi synes bare aldrig rigtigt, vi har været der, hvor vi synes, at vi har været nok mennesker til, at det gav mening at udlodde en præmie af den størrelse. Men det er tid nu. Men den tid er inde nu. Så vi skal hente et ur, og det er jo ikke hvilket som helst ur. Det er et ur, nu kører jeg over for rødt. Jeg glæder mig fucking meget, det må jeg ikke sige. Jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer, hvad det er for net, vi skal hente. Godt at møde dig. Hej, hej. Jeg håber, det er okay, vi skyder lidt video, som vi snakker om der. Selvfølgelig. Jeg er lidt spændt på at se den engravering der. Ja. Det er noget god, eller? Ja, jeg synes, det er fint. Ja. Hvis ikke det blev revealet godt nok derop, jamen, så har vi jo noget at stile efter. Det er et... Vi har noget at stile efter, ikke? Jo. Det er et ur i særklasse til en sælger i særklasse. Lad os komme hjem. Ja.